i morgen. Kolding Jobcenter fik i eftermiddag en usædvanlig ordre fra kommunaldirektøren i Kolding Kommune. Skab med det samme en bedre stemning i jobcentret. Baggrunden er, at de ledige i kommunen i den seneste tid har klaget over både trusler og grim tale fra jobcentrets medarbejdere. Nu skal det være slut, og en ekspert kalder Kolding for en foregangskommune. Lotte Harders er medlem af foreningen Syg i Kolding. Hun har været med til at lægge pres på Kolding Kommune for at få lavet en kulturændring på jobcentret. I dag kom belønningen. Jeg tænker, det er rigtig godt. Og jeg tænker, det er sund udvikling. Lotte Harders har slidgigt og kan ikke arbejde fuld tid. Derfor er hun løbende i kontakt med jobcentret. Man får breve, som har virket truende. Hvis ikke du gør sådan, så fratager vi dig din sygedagpenge. Men er det ikke sådan, systemet er? Jo, det er det, men man kan godt ændre faconen. I tirsdags deltog kommunaldirektøren i et debatmøde med foreningen Syg i Kolding. Det hun hørte der har i dag fået hende til at give en ordre til jobcentret om at være mere forstående over for de syge ledige. Jamen, jeg bliver selvfølgelig også dybt berørt af at høre de her oplevelser fra borgerne. Og man kan ikke tage oplevelserne fra folk, og derfor så er vi nødt til at agere på det. Helt konkret sker der det, at borgeren nu selv får lov at vælge, om de vil kontaktes per telefon, brev eller mail. Sagsbehandlerne skal have ekstra uddannelse i kommunikation, og så skal der være kvartalsmøder mellem foreningen Syg i Kolding og jobcentret. En arbejdsmarkedsprofessor hylder tiltaget. Det er en lille kulturrevolution, vi skal have igen, hvor man behandler alle med lige omtanke og respekt, og respekterer de livsprojekter, som de ledige har, men også gør det klart, at her står vi altså med en opgave om at få folk sat i arbejde. På jobcentret i Kolding har man valgt at tage udfordringen op. Jeg blev selvfølgelig dybt berørt, kan man sige, når nogle borgere udtrykker sådan, som de gjorde, at der var også nogen, der græd osv. Vi arbejder altid på at gøre det bedst muligt for de mennesker, vi er med at gøre. Vi vil jo gerne hjælpe dem. Lotte Harders glæder sig til at fortsætte dialogen med jobcentret. Kolding Kommune skal være foregangsbillede, og det synes jeg, at det gør de nu så. Nu tager de fat i det, og det synes jeg er perfekt. Hver sagsbehandler hos Jobcenter Kolding arbejder med 43 borgere ad gangen.